Ej, det skal ikke høje op da. Nej. Hvad har han bedre mor? Næ igen. Næ igen. Fy for føj. Man har bare ikke spist det gule sne, men det her det er faktisk okay. Ja. Ej, det hjalp for lidt. Ja, ikke også? Når der ikke er... Når der ikke er nogen... Der er en halv vulkan. Se, hvad der er hovedet og røv på den der lille nød, synes jeg. Ja, skal du have en hestesko? Han giver en hestesko.